God lørdag. Klokken er lige ved at være 11. Det betyder, at solen snart begynder at skinne ind af mine vinduer. Jeg ligger og læser om gamle kampvogn. Så der har været rigtig varmt. Der var 30,4 grader her i forgårs oppe i Nordsjælland. Oppe i, jeg tror det hedder Hornbæk. Jeg har ikke været på stranden en eneste gang i år, heller ikke sidste år. Så men det bliver altså også for varmt for mig, at det ikke giver 30 grader varme, solen koger ned på mig, det kan jeg altså ikke gøre nu. Så men den varme vi har nu her, det er jo ingenting i forhold til, hvad der mange steder i verden nu. Er det mellem 40, så det stiger op til 30 grader eller 31 og sådan. Men altså nogle steder bliver der altså 40 grader indenfor. Over 40 grader fattige mennesker, de har altså ikke aircondition. Mange fattige børnefamilier, de har ikke aircondition. Jeg så en artikel på Danmarks Radio, om, fordi der er stigning på fødevarepriser. Grund af tørker, sådan ting, der mangler appelsiner for eksempel. Der er også en plantesygdom, der gør appelsinerne grønne og sådan. Det var så stedet, hvor de laver appelsinjuice, hvor det er 100% juice, så putter de vand og sukker i, og så kalder de det nektar. Det er sådan halv appelsinjuice og halv vand og sukker. Så, men altså, så stiger det også, fordi de vil jo gerne sende noget appelsinjuice, men altså indtil forbrugerne finder ud af, at man behøver sig så ikke at drikke appelsinjuice, man kan altså bare drikke vand. Man behøver sig altså ikke også at købe appelsinjuice. Og derfor så er de jo nok ikke så glade for at sætte deres pris op. Men problemet er, når det er sådan nogle olivenolie. Prisen på olivenolie er stadig meget, men man kan jo bruge alt muligt andet fedtstof. Man behøver sig altså ikke, overhovedet ikke at bruge olivenolie. Man kan bruge margarine op, og solsikkeolie og rapsolie og alt muligt andet. Jeg skal lige have noget vand på de varme på vej nu. Så man kan bare drikke vand og cola og sådan noget. Sikkert købe juice. Så betyder ikke så meget, at man kan bare være med at købe det. Betyder ikke så meget, at juice kommer til at stige til 50 kroner for en liter juice. Men det er jo et problem, når sådan nogle basale fødevarer som korn og ris og sådan nogle ting. Så man kan stadig få en pakke rugbrød for 7 kroner i liter. Så selvom prisen på en pakke rugbrød bliver fordoblet, for eksempel til sådan en billig pakke rugbrød, kommer til at koste 15 kroner, eller måske 20 kroner, jamen så har man jo stadig råd i Danmark. Men altså, de fleste mennesker i Danmark, de har råd til at købe sådan en pakke rugbrød 20 kroner. Men det er jo ikke kun det, der kommer til at stige, det er jo alt muligt andet. Fødevarer er jo stadig 25% eller sådan. Siden år 2000 er fødevarer stadig 30% eller sådan. Siden år 2000, de sidste 5 år. Så det er blevet dyrere. Det kan man også godt se, når man går ned og køber et eller andet. Og skal have sådan en lille ost der, så koster nærmest 40 kroner så. Så er sådan en blåskimmelost, koster 37 kroner så. Sådan lidt skinke der, koster 31 kroner. Men altså, man kan stadig købe en bakke leverpostej til 15 kroner. Så det er jo så, det er jo så ikke størst problem for sådan nogle lande som os oppe i Vesten her, som får over deres, så trods der er, vi har altså pensioner og kontanthjælp. Der er mange lande i verden, de har jo så overhovedet ikke sådan et kontanthjælpssystem. Altså de får deres borgere, får ikke noget økonomisk hjælp. Så mange fleste lande i Afrika, jeg tror ikke noget, der hedder bistandshjælp der. Hvis man er arbejdsløs, man får altså ikke nogen penge, fordi, bare fordi man ikke har et arbejde. Så hvis man ikke har noget at arbejde der, så har man bare ikke nogen penge der. Så det er kun i Vesteuropa. Ja, fordi man ikke har et arbejde, det er jo så en eget problem. Så må man finde sig et arbejde. Sådan er det flest steder i verden. Altså man får altså ikke penge fra staten af, fordi man ikke har et arbejde. Og så får man altså ikke 10.000 om måneden for lige på at kunne betale ens regninger og sådan. Gør man i heroppe i Europa, der hvor jeg bor heroppe. Der får man stadig på sådan de fleste steder, så det bliver på dem, når priserne stiger på fødevarer, så dem som ikke har noget arbejde, og dem på lave pensioner og sådan.
i Asien, mange, mange hundrede millioner, bor jo bare, der er ikke 2 milliarder mennesker, 2.000 millioner, i Afrika bor der over 1,5 milliarder, og så i Indien bor der 1,4 milliarder. Her bor der også flere hundrede millioner mennesker her. Flere hundrede millioner mennesker her bor der her. Og det er et stort problem for dem, når prisen på stedet noget, der er inflation, nærmest 100% i Argentina. Altså priser på fødevarer og sådan nogle ting er stadig 100%, over 100% bare på et år. Så det er jo et kæmpe problem for fattige børnefamilier, at tingene madvarer stiger voldsomt. Fordi så kan de jo købe mindre, det bliver svært for dem at købe brød og mælk til deres børn og kød og æg og ris og sådan ting. Så det kommer til at ramme dem hårdest. Jamen selvom der er mad, jamen så kan jeg jo ikke skal betale for maden i supermarkedet. Så altså, så nu har 2.000 kroner til mad om måneden, og det stiger og stiger, så kan man købe mindre og mindre til det mad, fordi snart så koster det så alt, når man køber supermarked, koster så 30-40 kroner per ting. Så man kan altså ikke købe så meget for 1.000 kroner mere, hvis hver ting i et supermarked koster 30-40 kroner. Så kan man købe 30 ting til 33 kroner. Sådan en pose mad der kommer så til at koste 1.000 kroner engang. Men altså det er ikke et problem for dem, som jeg kalder friværdimillionær. De der mange 100.000 mennesker, f.eks. i Danmark, som bor gratis i store parcelhuse og lejligheder, som stiger mange 100.000 hver år. Det er jo ikke et problem for dem, at prisen på et par grupper stiger 100%. Kommer jeg slet ikke til at påvirke, om de skal bruge 4.000 om måneden til mad, eller 8.000, altså det betyder ikke noget for sådan nogle mennesker der. For de går og køber biler til, køber dyre tyske luksusbiler, Tesla til millioner og sådan. Så de har altså fint råd til at bruge dobbelt så mange penge på mad, også 5 gange så meget og sådan. Så det er altså ikke dem, der kommer til at lide sult. Altså de køber jo, køber dyrt mad i forvejen, dengang vi havde hjemme og sådan ting. Køber lækkert økologisk mad og sådan noget, mange andre. Så de er vant til, og så også når de spiser, de er vant til at give 300 kroner for en portion mad, når de er ude at spise sådan. Så de jo så synes, at det er billigt at give 20 kroner på et pakke råbrød, det vil være vildt billigt der. Så en pakke mørk råbrød der til 25 kroner, som koster 7 kroner nu. Vil de jo synes nærmest, der er gratis. Og leverpostej, 25, så billig leverpostej til 15 kroner, koster så 30 kroner engang. Så, men det bliver et problem for dem, som ikke har så mange penge jo. Derfor er jeg blot nødt til at... Jeg har simpelthen ikke råd til at have gæld. Jeg har måttet nødt til at afvikle mit gæld, og lade være med at stifte mere gæld. Så fordi det der gæld, penge, gebyrer og renter og sådan noget, det skal jeg jo så bruge til mad og sådan. Nej, jeg vil forsøge at afvikle mit gæld. Jeg betaler sidste afdrag på den der 2.400 kroner. Det er altså helt over en måneds mad. Så jeg skal jo bruge mine penge til at betale med husleje og regninger. Og så skal jeg også spare lidt penge op. Og så skal jeg så købe mad og så sådan nogle penge i overskud. Det er så det, jeg kan købe alt muligt pjolde ting på i Temu eller sådan noget i Kina. Jeg skal jo ikke gøre det omvendt, som jeg har gjort nu. Jeg har købt for 1.200 kroner. Så det må jeg også lige stoppe nu. Jeg har ikke fået på ting. Jeg har købt sådan en ledning her på 160. Og en lampe, 50 kroner. Det er sådan en type CPD. Power Delivery Cable, der kan holde til 100 watt. Man kan ikke, de her kan ikke holde til 100 watt. Hvis man har sådan en stor speciel powerbank, jeg har ikke set endnu. Jeg skal have sådan en powerbank. Det koster 1.000, lidt over 1.000 kroner koster. Så er der 100 watt udgang. Så kan man simpelthen oplade en bærbar computer. Så
står, klimaforandringer truer vores forsyningskæder. Det får konsekvenser på din indkøbskurv. Står, tørke, sygdomme og oversvømmelser får i fremtiden større konsekvenser for de madvarer, vi er vant til at putte indkøbskurv. Der er så også prisen på chokolade afsted. Prisen er chokolade, men de der chokoladebønder, det er dem, der får de allermindste penge. Der er en masse mellemmænd, og der tjener en masse penge på de der. Og du så på appelsiner, der er mange par appelsiner. Der kommer plant, for eksempel bliver mangel på bananer. Altså, man kan godt leve uden appelsiner, bananer og sådan noget. Så det er mere problemer, korn og ris, altså basale fødder og pasta og sådan nogle ting. Pasta bliver vist lavet på hvedemel. Hvedemel og vand og salt og æg eller et eller andet. Så. Nu se, der man købe en majs til 3 kroner. Der er jo stadig mange ting, der er sådan billigt stadigvæk, hvis man kigger. Altså nu kød har aldrig været billigt. Man behøver så altså ikke at købe kød. Man kan bare godt leve af gris og grøntsager. Man behøver så ikke at købe kød. Kartofler er vildt billige. På 1,5 kilo kartofler til 9 kroner og sådan noget. Og så kan man stege nogle løg og så putte nogle peberfrugter på oveni. Det er så fra Lidl fra i morgen søndag. Lidl lige har kartofler til 2 kroner. 2 kroner er 10 kroner. 10 kroner på 2 kilo kartofler der. Og køb 4 kilo kartofler så. Jeg behøver slet ikke at købe. Den behøver slet ikke at købe appelsinjuice og kød og chokolade og sådan ting. Så jeg købte, så har jeg stadigvæk her, der ligger her. Det er 10 kroner for gulerødder. Man behøver slet ikke købe kød. Man kan bare stege nogle løg, som jeg gør. Stege op 3-4 løg, og så stege nogle gulerødder. Stege sådan gulerødder, og så putter nogle løg. Og så tager man ej på. Og så køler en dåse. Hvis man gerne vil, og lyst, så kan man putte en dåse tun i olie på. Tun i olie. Og så stik det løg. Men jeg gør det ikke, men det er så et måltid for mig. Ris med tun i olie er et måltid. Så jeg steger ikke både ris og gulerødder og putter tun på, endnu det er så dobbelt måltid. Men det kan man gøre, hvis man har råd til det. Man kan bare putte en dåse tun på, og så stege løg og sådan noget. Husk ikke at købe kød. Så, men det bliver jo størst problem for, jamen det er jo problem for de der mange hundredvis af millioner fattige mennesker rundt omkring.